længe mit hjerte står, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du har ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej. Du siger, du har en anden ven. Hvad jeg frygtede mest, er hent mig nu igen. Du fortæller Jeg har læst mit lærn i havnen, for at lære at være dum. Jeg må ikke komme til at savne ham, han var en rigtig gnom. Han røg med cykel og briller og albue på. Jeg har læst mit lærn i havnen, jeg kunne have solgt. Min nabo, han kan rigtig brokke sig. Jeg har ellers fortalt ham om diversitetens vej, men han forstår ikke de fordele, man får. Og som hans pande dog kan rynke, når han hen mod hækken går, så siger jeg, diversiteten er et sikkert træk. Så derfor må der gerne stå en tidsel i min hæk. For jeg er faktisk ret moderne, skal jeg sige det selv. Og ukrudt i min havegrund, og sikke der et held. Diversiteten bliver her, jeg med sikkerhed har valgt. Nu har jeg vilde blomster overalt.